Ja, vi har en gummihandske her, som ikke er organisk stof, og så vil vi se, hvad der sker, når vi brænder det. Hvilken farve røg eller sod, der kommer op. Og så har vi også en mandarin, som vi vil brænde senere. Først så skærer vi de små stykker og putter det ned i en skål, som vi kan brænde det i. Og som I kan se, så er det meget fine små stykker, så det brænder nemt. Og så tager vi så en tændstik og sætter ild til det. Og så kan I så se, hvordan det bliver. Det var lidt svært at få det til at brænde, men efter det brændte, så kan I tydeligt se, der kommer der noget sort røg op her, og det er så forurening. Og det er så det, der sker, hvis man brænder nogle uorganiske stoffer. Bagefter så prøver vi så at brænde noget appelsinskrald, som er organisk stof. Og det vil vi også se, hvilken farve røg, der kommer op, når vi brænder det. Og den har vi også skåret i små stykker, og vi prøver at brænde med noget tændstik. Som I tydeligt kan se her, så kommer der farven af det røg, som kommer ud, det bliver tydeligt hvidt. Det vil sige, at det ikke forurener så meget som det andet.